Ej, jeg filmer. Hallo, jeg filmer. Sig noget sjovt, Kenneth. Hej. Nej, sig lige noget sjovt. Helt Jeg er jo ikke seriøst. sådan en comedy-mand. Hvem er så det? Joachim, er du sådan en comedy-mand? Sofie, det er frygteligt. Joachim. Det er du. Jeg giver mig ikke ret, Kenneth. Nej, han gør sgu ej. Kenneth, giver du mig ikke ret? Jeg Nej, har Joachim. ingen grund til at udtale mig. Joachim. Joachim. Han sagde ikke en skid, Jonas. Joachim. Jeg er sådan en comedy-mand. Ja, du er sådan en comedy-mand. Er det hyggeligt? Ej, prøv lige at se noget rødt pornolys. Rødt, faktisk. Gør pornolys. En eller anden, sig noget sjovt, mand. Sig noget sjovt. Så kan du sige noget sjovt.